Okay, okay, er det en bitte fugl derovre byen? Nej, det er bare splag på din YouTube og dit fjernsyn for red dagen. Hey, velkommen til alle de damer og den her. Her nød i vejret, hvis du sidder der og spekulerer om hvad nu der. Hvem er de her drenge og piger? Jeg er så forvirret. Lyt nu lige her, mens Brav og Milleren præsenterer. Yeah, vi har samlet os i en rangel flok af danskere. Beauty blogs, komikere, daily blogs og andet godt. Jeg kan ikke stoppe. Danmarks bedste YouTuber på én kanal. Subscribe på Splay Danmark.